Velkommen til Trekassen. I juli måned var vi i Tyskland for at ride en jødekop, som går ind til 40. Og vi var afsted sammen med Christina og hendes hest Line. Denne video her er Christinas gangartstest. Og som I kan se, så rider vi på et lige spor på en græsmark, hvor underlaget er en lille smule ujævnt. Banen er delt op i tre sektioner, og ved hver sektion sidder der dommere, der holder øje med, om hesten laver en fejl. De fejl, hesten kan lave i en gangartstest, er, at hvis den falder ud af gangarten, går op i gangarten eller krydser de sidelinjer, I kan se som de hvide streger i græsset. Fejlen skal være observeret af to dommere i hver sektion. Gangartstesten bliver reddet på tid. Det gælder om at ride en langsom galop og en hurtig skridt tilbage. Christina red sin galop uden fejl i tiden 28,16 sekunder, hvilket giver hende 2 point. Så vender hun rundt og prøver at skride så hurtigt som muligt tilbage igen. Christina får reddet sin skridt i tiden 82,21 sekunder, hvilket giver hende 14 point. Samlet opnår hun 16 point i alt for hendes MA gangretstesten. I skemaet her kan man se tiderne, man skal ride for at opnå point. Tiderne her er delt op for senior, young riders og juniors. I Danmark er de nationale klasser ikke delt op i aldersgrupper, men til gengæld så har man mulighed for at kunne trave eller tylte i de lavere klasser. Her er de internationale regler for, hvordan en MA skal rides og dømmes. Jeg får desværre ikke lavet så mange videoer lige i øjeblikket til kanalen, men tro mig, jeg har masser af materiale, så det er kun et spørgsmål om tid, hvornår jeg får dem udgivet. Så derfor giv gerne videoen her et like, abonner gerne på kanalen, og husk at ringe på klokken, så du får en notifikation, lige så snart jeg lægger nye videoer op. Tak for denne gang.